Hej venner. I dag er det den 31.12. Klokken er 10 om morgenen. Jeg har ikke sovet endnu. Jeg har lige været nede på suite i 6 timer. For at gøre klar til, at de kommer og vælter det hele. Det er jo i aften, det er nytårsaften, hvis det ikke er gået op for jer endnu. Og på Club Suite, der åbner vi klokken 00.30. 60 kroner entré. Champagne til de 101. Det bliver ikke vildt. Det bliver vanvittigt i aften, venner. Det bliver helt vildt. Så vi ses klokken 00.30 til den vildeste fest, og der kommer rigtig mange i byen, så der vil selvfølgelig være lidt kø, så skynd jer at komme i god tid. Vi ses! Jag känner mot.